5 smukke piger og 5 charmerende drenge er valgt ud. De 10 gæster invaderer i dette øjeblik Paradise Hotel. 5 par bliver dannet, og sød musik opstår. Men ikke alt er idyl. Mon ikke, der kommer skov i glæden, når en fyr fra pigernes fortid dukker op i aften. En person, der er tidligere gæst på hotellet, og som knytter de 5 piger til hinanden. Han ved ingenting. De ved ingenting. De eneste, der ved noget, det er jer. Og det er blot en af de mange overraskelser, der venter gæsterne i denne sæson. Velkommen til den 5. sæson af Paradise Hotel. Sig det nu! Sig det nu, for fanden! Jeg har hørt! Til kurset havde jeg eddermame smidt ham langt ud herfra. Jeg har sagt nok til Glea, og har ikke noget som helst at sige til ham mere. Mig, som ikke vil lyve til at starte. Jeg har sagt, jeg føler ikke, at jeg er stået på dig nu. Det var et once in a lifetime show. Dermed kan man godt lyve sig frem. Jeg nok beskriver mig selv som åben og udadvendt. Jeg vil helt klart bruge mit udseende til at score den fyr, jeg gerne vil have. Det er i hvert fald stensikkert. De typer, jeg tiltrækkes af, er sådan lidt bad guys. Det betyder rigtig meget for mig, at jeg har fået lavet mine bryster. Jeg synes, det er flot med store bryster. Jeg bliver hurtigt forelsket i fyre. De kan noget åbenbart med mig, der gør, at jeg forelsker mig i dem hurtigt. Hold kæft, hvor ser det godt ud, mand. Det ligger det her. Hold da op. Jeg er fuldstændig overvældet. Det er uden tvivl. Fantastisk udsigt. Ingen ord kan beskrive den følelse, der ligesom render igennem min krop. Det er ubeskriveligt fedt, og der er fantastisk udsigt herfra. Jeg er meget spændt på, hvad der kommer til at ske, når damerne også kommer ind og så tjekker ind på det luksuriøse hotel her. Det kan ikke blive andet end godt. Det er sgu noget, som man kommer til at kunne tænke tilbage på det her. Det billede her. Hej, drenge. Hej. Og velkommen til Paradise Hotel. Tak. Hvad synes I om hotellerne? Brugbart. Det er ubeskriveligt. Jeg er glad for, at I er kommet godt til Mexico. Og jeg håber, I vil nyde jeres tid her på Paradise Hotel. Men der mangler nogle piger, gør der ikke? Det gør jeg i hvert fald. Jeg vil bringe over i det. Det er godt. Så kom med mig. Det, jeg glæder mig allermest til i dag, det er at møde damerne. Det vigtigste for mig i dag, det er at se pigerne, og de ser hammer godt ud. Er I spændte? Ja. Ronny, hvilken type pige tænder du mest på? Jeg tænder mest på en lysrød pige, der har et fræk smil og et glimt i øjet,